Jeg hedder Michael Jensen og står for Smid Tøj-kampagne her i byen. Så er vi kommet ind i vores sorteringscentral, eller hvad vi skal kalde den, som vi har oprettet her i Esbjerg. Det er så her, folk kan komme ind i vores åbningstid og aflevere tøj til fordel for Røde Kors. Når vi kommer her ind i vores lager, alt det tøj, der kommer, de bliver simpelthen stablet op her. Så har vi så lavet et område klar herover. Når vi kommer til den 30. april, ugen efter tv-showet, der vil vi lave en event salgsdag. Der kommer et lokalt band, der kommer en gøjler, en klub med amerikanske motorcykler, der kommer noget danseopvisning, som der ligger fast. Vi har legnet en række borde op her, hvor vi laver en grovsortering. Så går vi over i finsorteringen, så skal det så prismærkes, og så er vi klar til at få det solgt den 30. april.